Godmorgen, truckers. Så er det lige trucker Emil her, der skal prøve at vise, hvordan man laver en manuel opfyldning, indtastning. Putter mit førerkort i, med, som man kan se, fjolset. Det der er fjolset, og så fjolset nedad. Og så sætter jeg den altid lige på andet arbejde først, fordi jeg er sådan set på arbejde. Så er den på andet arbejde, så når den begynder at tælle, og putter kort i. Se. Jeps. Ind med den. Så lægger vi lige mærke til, hvad den siger til os. Velkommen. Ja. Manuel indtastning. Ja. Og så kan I se, at den viser, hvor det klokken var sidst, da jeg tog kortet ud, og hvad klokken er nu. Og så foreslår den selv hvil. Så hvis jeg bare vil fylde op med hvilen, så er det det. Men nu kan jeg så huske, at jeg faktisk var en halv time ekstra på arbejde sidst, inden jeg tog hjem. Så derfor skal jeg lige først have den over på andet arbejde. Og så datoen skal jeg have hen på den rigtige dato. Ja. Nå, det kan jeg så ikke. Så skal jeg hen på måneden. Sådan. Sådan. Så kan I se, så står klokken på 1 minut efter. Ja. Og så står sådan en halv time. Der, opad. Det er 15:30. Der. Og OK. Så igen går den hen til at gøre klar til hvil fra sidste til nu. Og det er sådan set næsten rigtigt. Så kan vi lige OK. Og holde øje med, hvor den går ind og blinker. Så tager den måned. Klokken er kl. 4, der går nu. For jeg startede kl. 4.00. Nu kl. 4.09. Så går vi lige hen til kl. 00. Og OK og lige sikker. Ja, den er på hvil. Så det er fint, når vi fylder op med hvil alt den tid. Og så siger den så fra 4.00 til nu. Og der har jeg så været i gang med at arbejde. Så er det så der, hvor jeg trykker den hen på andet arbejde. Og OK. Og OK. Startland.dk. Ja. Og så bekræft indtastning. Og det er så her, det er meget vigtigt at huske. Hvis du er i tvivl, når du når hertil, så tryk nej og start forfra. Men hvis du er sikker, så trykker du bare OK. Og så er den sådan set klar. Så har den gemt det hele. Det var alt herfra. Håber I kan bruge det, truckers. Og er der noget, som I gerne vil have, jeg skal prøve på at lave, jamen så riv fat i mig. Jeps. Pas på hinanden derude. Vi ses, truckers. Hej så.